Hvor skal jeg hen? Hvad kan jeg se? Og hvornår er der åbent? Nu er det slut med at bladre frem og tilbage og sammenholde adresse med landkort. For nu kommer din smartphone der til hjælp. Med den gratis app Danmarks Museer får du et hurtigt overblik over alle museer i nærheden af dig. Med appen Danmarks Museer kan du til med få gratis lydguide. Det er bare på med hovedtelefonerne, så får du forklaringer og oplevelser fra første parket.